Altså, man spiller med dem, der er der. Så får man det til at fungere med dem, der er der. Og en del af det, det er jo fuldstændig på tværs af, måske hvad folkemusik, eller altså spilmandsmusik, eller det her traditionelle musik, det kommer af nemlig, at man spiller ret solistisk. Og så lige pludselig, så tager man en masse mennesker på en gang, der spiller sammen. Og der er jo nogle udfordringer ved det, men der er bestemt også nogle fordele, nogle ting, man får af den der form. Men den er lidt speciel, fordi dels så skal man skal sørge for, at det svinger, det skal være fedt, og man skal lægge sig selv i det, men samtidig er man også bare orkestermusiker og skal gøre noget, der er sagt, og helst spille lige sådan som de andre, medmindre at der decideret bliver bedt om, at man skal lægge sig selv i det, eller lave solistiske færdigheder, eller improvisation, eller sådan noget. Så det er meget specielt i virkeligheden, hvordan man skruer det der mærkelige storspilskoncept sammen. Hvilken melodi I bedst kan lide. Så deler vi os ind i 2 hold. Men det kunne fedt at lige kunne lægge det ned der faktisk, fordi så bliver det faktisk. Hvad er det, en bundtone? Det er jo det er bedst. Det er B. Okay. Så er det det. Så får du 3. Lad os prøve at gå ind i P. Kan vi lige gå ind i C-stykke nu? Vi går fra B-variant og så over i C-stykke. Ja. 2, 3. Nå, men ja, forventninger, altså. Vi snakkede jo lige præcis om det her med at spille sammen, når man, altså mange personer sammen, når man spiller en melodi, eller man har et arrangement, så bliver det jo lige pludselig vigtigt, at man er enige om tingene, man har det samme udgangspunkt. Så forventningen her kunne være, at man bliver dygtig til at lytte til andre og arbejde i en større sammenhæng sådan musikalisk i forhold til, at man tager hensyn til de andre. Altså også i forhold til, når man har med folkemusik at gøre, så er det jo mange traditioner bygger på solospil eller på duospil. Og der har man jo friheden til at spille mere eller mindre som personligt, som man føler for. Men i forhold til sådan noget som frasering og udtryk generelt i en større sammenhæng, der bliver man nødt til at gå på kompromis nogle gange med det, man selv vil have spillet, for at få det til at passe med det, de andre gør, så det bliver et mere strømlignet lydbillede. Ja. Bedste måde at få dem ind under hovedet på, det er jo at få dem jammet. Og prikke en eller anden på skulderen og sige, hej, gider jo også spille Træs og Rollesen lige om lidt. Og så hvis man har en halv time til det, ikke, også, så finder man sine variationer, som man godt kan lide, og man finder
andenstemme licks og nogle ting, som måske er anderledes og sådan noget. Og jeg synes, den her måde at gøre det på, som jeg snakkede om før, den mærkværdige storspilsform, hvor I dels skal være folkemusikere, få det til at svinge og være individualister i en eller anden forstand, samtidig med, at I bare er kvæg. og sådan nogle orkestermusikere. Jeg synes, det på en eller anden måde, det åbner meget godt op for at gøre det på den her måde. Her må I lege, her må I lege. Jeg har haft et rigtig inspirerende møde i dag med Benjamin Bæk, hvor vi dels snakkede om, hvordan man skal lave refleksionsdelen af det her KOV-projekt, men vi har også talt en del om, hvordan man ser storspil som et KOV-projekt, altså som en slags forskning, som et slags laboratorium, hvor man tør ændre på nogle komponenter, og hvor man tør lave nogle eksperimenter med de studerende og med mig selv som instruktør og som lærer i storspil. Og i morgen har jeg tænkt mig at prøve noget af, i og med at de studerende bliver delt op i nogle grupper til at starte med. 4 grupper. En får en melodistemme, en gruppe bassektionen får en bassstemme, og så 2 melodiinstrumentgrupper. De får i første omgang hver især en stemme, de skal lytte af, og den er ikke særlig kompliceret, men de skal kunne den udenad, og de får 20 minutter til det. Så skal man også være sikker på, at de kan det, og så må de holde pause, når de synes, de er færdige. Og så sætter vi det sammen, stemmerne først, og så til sidst, så sætter vi melodien på. Og så får vi et arrangement ud af det, og så ser vi, hvad det gør ved deres opfattelse af musikken. Jeg tror, det er en meget smart måde at gøre det på den måde, at jeg husker stemmen meget bedre nu, end hvis jeg havde fået den og kendt melodien i forvejen. Så ville jeg bare have forbundet den med melodien, så havde jeg ikke tænkt den som en særskilt stemme på den måde. Så det synes jeg var rigtig smart. Generelt, den måde, vi har arbejdet på i dag, synes jeg har været god i forhold til, at det meget hurtigt kommer til at lyde meget musik, eller sådan, det er meget, man har ikke de der faser, hvor man først sådan, jeg havde en pause der, ligesom, i forhold til, hvis man har fået et partitur at spille efter, for eksempel, så det her er meget umiddelbart musikalsk arbejde. Jeg kan rigtig godt lide den her måde at arbejde på. Som jeg sagde, så tror jeg også grundet i, vores fælles gruppes tilgang til noder, så synes jeg, at den her måde bliver det hurtigst til musik, og bliver hurtigst sjovt at spille, kan man sige. Så tror jeg også, at vi meget bedre kan huske vores stemmer, og meget bedre vil kunne spille det her nummer til en koncert i morgen, for eksempel, end hvis vi havde fået det nedskrevet på noget, altså det samme arrangement. Det der med at få præsenteret hele harmonikken omkring melodien først, det gjorde, at jeg synes, melodien blomstrede ret meget i alt det. Det blev sådan en glædelig overraskelse, og ikke omvendt, hvor det plejer at være, en fed akkord, der lige kom på i forhold til den melodi, vi lige har lært, eller sådan noget. Men så den kom på, og så gav det hele naturlig mening. Det var rigtig dejligt. I forhold til, at der ligesom er blevet præsenteret en lydfil, hvor du så spillede komp-sektion, eller stemmerne på en bestemt måde, den her menuet-rytmik. Det gjorde, at når vi kom ind i lokalet, måske spillede vi ikke perfekt sammen i første omgang, men der var fælles fodslag om, som at sige. Der var ikke nogen tvivl om, hvordan det her skulle fraseres, eller at det var den her menuet-rytme i centrum. Og det tror jeg er en genvej, når man får det på øret. Det vil faktisk nemmere at lære melodien, tror jeg, end hvis vi havde den på noder, men så begynder man sådan, men det skal måske nok være sådan her, medmindre selvfølgelig der er skrevet, at der skal være tryk på de her slag. Men det giver en helt anden umiddelbar tilgang til musik, synes jeg altid. Jeg har summet lidt færdigt over gårsdagens storspil. Men jeg synes, jeg gjorde det på en lidt anderledes måde, end jeg har gjort det de 2 første gange. Jeg startede med sådan noget ryste sammen noget, og fortalte de studerende, at det her storspil KOV-projekt jo faktisk var lidt et laboratorium, så jeg håbede, at de ville være åbne over for at være med til at lege og prøve rammerne af, for hvad der kunne lade sig gøre. Derefter delte jeg dem op i 4 grupper og sendte dem ud med hver sin mp3-fil med besked om, at de skulle lære noget selv. Og
det var noget, de lærte meget hurtigt, overraskende hurtigt faktisk, fordi at det var ikke decideret en melodi, men bare en stemme. Men de opfattede det som en melodi, og det var nemt for dem at huske, kunne jeg mærke. Og de var glade for at sætte det sammen. Og de var glade for, at da der så endelig kom melodi på, så åbnede hele musikken sig op og gav mening. Og de var glade for, at der var det her fælles groove med menuet-fornemmelsen, som man sådan ligesom kunne fokusere på os. Det var en meget dejlig gang med en masse musik, og det blev ret hurtigt til musik, og der blev generelt bare spillet rigtig meget, snakket ikke særlig meget, og det var rigtig fedt. Og da jeg så bad dem om at sætte en tærtstemme på, så var det faktisk ret simpelt for dem at få det på plads. Vi måtte lige lave en lille justering, så vi var enige, og så havde vi faktisk lige pludselig en melodi og en anden stemme, hvor alle kendte anden stemmen også. Vi havde 3 kompstemmer, og jeg satte så også Sebastian og Maja til at lytte nogle akkorder af, som jeg spillede på klaver, og det er nemlig, så det kom også med som gehørs indlæring. Så det hele var på gehør, og der kom faktisk musik ud af det, og det er noget, som de alle sammen har inde under huden, kunne jeg mærke. Det er den 2. december, og jeg har tænkt mig at gribe det an med henblik på improvisation og en åbenhed og en legen, og ikke arbejde med særlig meget materiale i virkeligheden. Fordi vi starter med at lave en kispus-leg. Sådan at det står i mundtag. Og så skal I bruge jeres øjne på hinanden. Og kigge hinanden i øjnene. Og man kan jo ikke kigge alle i øjnene på hinanden. Men hvis I så opdager nogen, der kigger i øjnene, som så hvis I blinker, så må vedkommende blinke tilbage, og så skal I give plads. Det gik stærkt. Altså, blinker man med begge øjne, eller? Ja. Okay. Så kun blinker af med det ene, så skal man kun blive halvt dans. Nu bygger vi den lige på den måde, at der kun er en af gangen, der går. Og når man går, så ved man ikke, hvor man skal hen. Men nu er jeg for eksempel den, der starter det her flow af, at der er, at jeg skal finde et sted at gå hen. Men jeg kan kun gå et sted hen, hvis der er en anden en, der har flyttet sig. Og den anden en accepterer at give sin plads ved at blinke. Jeg forstod ikke, hvad jeg skulle. Fordi nu skal I kigge rundt, kigge hinanden i øjnene. Og hvis I får øjenkontakt med nogen, så må man blinke. Og så kan I gætte, hvad I så skal gøre. Det er sådan en udfordring for nogen. Så nu er der et hold melodier og et hold ostinatspillere. Vi spiller simpelthen melodien igennem. Og i første omgang, så må man fokusere. Så må man kigge rundt og kigge i øjnene og bytte med dem, der spiller det samme som I selv. Men hen over ostinatet, så laver vi en solo på skift, som vi sender videre ved at blinke til den, der sidder ved siden af. Og så kører vi rundt. 1, 2, 3.
organiseret de 2 forskellige runder her? Det ved jeg ikke. Den første runde skulle man ligesom nå at gennemskue først. Hvem er det egentlig, jeg kan? Jeg kan bare vælge hvem som helst. Men det gav også en eller anden, så okay, så er det andet. Jamen, så ved jeg i hvert fald, at det andet så var det pludselig, man kunne holde øje med. Altså, og jeg synes hurtigt, man fandt ud af, at der var nogen, der sådan var nemmere end andre, så man byttede ofte med, fordi man måske bare kigger med. Og der er nogle instrumenter, hvor man kommer til at kigge rigtig meget på deres fingre for sådan at gennemskue. De spiller noget. Hvis det for eksempel er en fløjte, hvor man ikke rigtig kan høre det, hvis de sidder langt væk. Ja. Det er vildt fedt at lave de der, hvor man lige kommer tæt på en af dem, du spiller den anden ting lige hurtigt. Det kan sådan hurtigt blive sådan, synes jeg, i sådan nogle storspilsammenhæng, at man bare sidder bag en gruppe sammen, og så lytter på hinanden, og så kan man høre sådan en suppe af melodi et sted. Det er sådan virkelig fedt, at man sådan lige kommer ind og kommer ned i og får det til at hænge sammen. Når man hører storspil, så tænker jeg i hvert fald mest på sådan rod og fod storspil. Hvilket jo er rigtig fedt, men der er også, hvad skal man sige, der er også en vis sådan, det er ligesom sådan, man plejer at gøre over det, eller så lærer man melodi, og så lærer man en anden stemme til dem, der måske ikke helt kan spille melodien, eller en lidt sværere anden stemme. Og jeg synes, det har været fedt i dag, at det har været nogle andre ting indover, end bare at lære en melodi og lære noget andet. Så mine forventninger var egentlig bare det der fodstårspil, men jeg synes, det er fedt, at det bliver taget nogle andre steder hen. Og hvordan var din oplevelse af i dag? Altså sådan den var rigtig god, fordi, men det tror jeg også skyldes, at den kunne også have endt et helt andet sted og være blevet rigtig ubehagelig, hvis at folk ikke var trygge ved hinanden. Men jeg oplevede bare, at folk var enormt trygge ved hinanden og turde spille dem selv og spille det, som de havde på sinde, og turde lave fejl og tage solerne i lang tid. Og, så det var rigtig dejligt at opleve. Og det tror jeg også skyldes, at der er sådan en rigtig god gruppedynamik. Så altså, den kunne være havnet forskellige steder, hvis at det var nogle andre mennesker, der havde været med. I morgen, onsdag den 3. februar, skal jeg lave storspil og har forberedt Stand-up Sancte Simeon, som er et eksperiment omkring, hvordan man får connected gehør og nodeindlæring, når man skal lave et stort arrangement. Mit håb er at få et stort arrangement med 3 sangere og 13 instrumentalister op at stå i løbet af 1,5 time. Stand-up Sancte Simeon, sig mig hvad det første er. Den ene er vor Herre Gud, som regerer alle ting. Stand-up Sancte Simeon, sig mig hvad det andet er. 2 lovens tavler, den ene er vor Herre Gud, som regerer alle ting. Stand-up Sancte Simeon. Into some groups, and I have 3 little groove things here. The groove number A, the groove B, and the groove C. And A and B is only D minor and B major, and it's just repeating and repeating, just as the song. So learn to play groove A, and learn to play groove B, and the groove C can be played also on the top of the tune that is written here from Brødrene Bast that you just learned now. So I would like you to have in this group playing and give you also that experience of, okay, we are already now making music, instead of putting you into voice 1, voice 2, voice 3. Okay, fra Simon. Yes. Sæt op Sancte Simeon, sig mig hvad det 12. er. 12 er disciplene, 11 er apostlene. 10 er de 10 Guds bud, 9 er vort englekår.
8 er vores salighed, 7 er vores skabelse. Yeah. Let's just go. Okay. Straight to. Sure. So let's take the B part as the second time and proceed. 1, 2, 3. Mine forventninger med det her fag var for det første, at jeg mødes med de andre studerende, at man har ligesom en social samvær, mens man også spiller, eller men det var det eneste fag, hvor vi alle sammen blandt årgangene spiller sammen. Og jeg forventede også at bare at se den rolle jeg har som sanger, hvordan den kan indvæves i hele processen. Ja. When you came here and should participate in this big ensemble here, did you have any expectation about like how it would go on? Yeah. Not really, but I expect that it will be different things like this today with notes and also by hearing and maybe in arranging in small groups and then bring it to the big ensemble. I don't know. So I think there will be many different methods in this. Feel the beat of the minuet. So if the 3 is actually a little slower than a little later than you think. Listen. Like this. Jeg giver den lige igen. Så man må også gerne lige kigge om, hvilken vej man kører. Jeg sender den til Jonas. Vi har lige et beat her. Og så 1, 2, 3, 1, 2. Og... Det var utydeligt.
beginning of the beat. Very nice. Okay, kan I have en meget skarp der på den dybe tone af en er lige præcis rent pitchmæssigt, og måske ikke sats på den løse streng, så du har noget at være med på. Sorry. Sankte Simeon, sig mig, hvad det er. 8 er vores enighed, 20 er vores skabelse, 6 er de stenkar, som var sat i Kana i Galilea. 5 Mosebøger er de stenkar, som var sat i Kana i Galilea. 5 Mosebøger, 4 evangelister, 3 patriarker, Abraham, Isak og Jakob. 2 lovens tavler, en er vor Herre Gud, som regerer alting. I morgen, onsdag den 18. maj, har jeg den sidste storspilsøver, før vi optager. Og vi har jo ikke længere noget laboratorium eller noget på den måde, noget der ligesom er legende eller demokratisk i processen, men jeg har de sidste gang og i morgen også overtaget fuldstændig, hvad det er, der sker. Og det er jo egentlig ikke så markant anderledes, end hvad der er sket ellers. Especially on C2, because then you're the only one who has the one beat on C2. Yeah, but we can also play confidently and quietly. Well, yeah. I still think it was. I felt like I held back now, still in the C part. Like even though it was more energetic. De sidste par gange har vi til det her storspilsprojekt, vi har haft nu her det sidste år, der har vi arbejdet med at øve op til indspilning, og i dag har vi så endelig færdiggjort indspilling af 3 numre, som vi har arbejdet en hel del med. Og jeg synes, processen har været meget fin. Der har været, vi fik udleveret både noder og form på arrangementerne, sådan at vi vidste, hvad der skulle ske, og hvem der skulle spille hvad hvor. Og sådan. Og processen har egentlig også været ret åben, så hvis der har været nogle idéer og ændringsforslag, så har man kunne byde ind med det. Der har måske nogle gange været lidt tid, hvor man kan komme til at sidde og ikke være så aktiv, fordi at der er jo mange, vi var 12-15 stykker i orkestret der, så der er mange, så hvis der er en gruppe, instrumentgruppe, der lige skal sættes ind i noget, så sidder de andre måske lige og venter et øjeblik. Så og det kan skabe lidt uro en gang imellem. Ellers så synes jeg, at det har været meget velstruktureret og en fin oplevelse. Og hvis jeg skal sige noget om, hvordan det har været at øve mere fokuseret, målrettet op til at indspille med det her storspil, så jeg kan godt lide, når man har en deadline, og man koncentrerer sig om, at det skal nå et bestemt resultat. Det kan jo i hvert fald, resultatet kan jo ændre sig, men i hvert fald, at man alle sammen arbejder målrettet mod noget. Og det har fungeret godt med Christine som leder. Det gør, at det bliver meget koncentreret, og der kommer sådan et godt flow, og man føler, at man rykker fra gang til gang. De 2 øvere, vi har haft, og så den her indspilling i dag. Fordi man kan høre og mærke tydelig forskel fra øveren tidligere. Men det gør måske også, der sker i forhold til de øver, vi har haft tidligere, så er der noget af det afslappede og sådan legende musikalske, som forsvinder en smule. Og især når det der red lamp syndrome, hvor man bliver, nu skal vi gøre det ordentligt, og så kan noget af, hvad skal man kalde det, afslappetheden eller sådan energien forsvinde lidt. Og hvis vi havde haft 3 øver mere, hvor vi havde arbejdet på indspillingsrepertoiret, så havde vi nok været mere funderet i det.
fordi det er nærmest næsten det eneste tidspunkt, hvor hele klassen spiller kollektivt sammen. Og selvom at vi er en lille linje på konservatoriet og kommer hinanden meget ved til daglig, så er det faktisk ikke så ofte, desværre, at vi spiller alle sammen. Så selve processen med at spille alle sammen på tværs af overgangene og instrumenter, det er en rigtig fed proces. Man kan godt mærke, at det skaber rigtig godt sammenhold for det første, at man deltager i sådan en kollektiv ting. Og jeg synes, vi har været rigtig gode til at arbejde sammen også. Altså, der har ikke været så meget fnidder, og der har ikke været så meget kæve. Vi har gået voksen til opgaven og hvad skal man sige, øvet os godt.